Lige nu er noget af det allervigtigste for os at sikre, at vi fastholder vores relationer til vores kunder. Vi lever i en meget foranderlig tid, hvor folk de skifter arbejde hele tiden, både hos os og hos vores kunder. Og det her med at holde fast i relationerne og knytte dem tættere til vores virksomhed er rigtig vigtigt.